Det der med, at ost, det er blevet sådan noget, hvor det er en dessert, hvor du lige får sådan nogle fine oste. Du får sådan en tallerken med nogle fine oste. Det er sådan set fint nok. Men kanten. Må du spise kanten? Hæ? Må du spise kanten? Hæ? Ja, nogle gange. Nogle gange! Hvad er det for et lortesvar, mand? Nogle gange! Ja, nogle gange må du godt. Andre gange, så er det lige lavet af asbest. Fuck det, mand! Jeg kan slet ikke blive... Jeg var ude at spise sammen med mine kammerater på et tidspunkt. Vi får noget mad. Så, som dessert, så får vi sådan en tallerken med sådan nogle franske ost og sådan noget. Så sidder vi, vi spiser det. Og jeg spiser det hele. Jeg spiser også kanterne. Jeg spiser nogle af deres kanter. Skal I ikke have dem her? Sidder bare, spiser det hele, og så på et tidspunkt går det op for dem, hvad jeg laver, og så bliver sådan helt... Jacob, han spiser også. Aha, Jacob, du spiser kanterne. Så knækker det fuldstændig for mig. Jeg sidder bare på restauranten, bare råber af dem. Prøv at høre, jeg har ikke jeres fancy opdragelse. Jeg ved ikke, om man må spise kanterne. Jeg ved ikke, så lad der være med at sidde og gøre grin med mig. Så går de helt i forsvarsposition, bliver de sådan helt... Åh, ja, ja. Jo, men du kan jo se på plastikken, Jacob, der står ostehaps. Så...